Hvad tror du får folk til at spise fast food, selvom de godt ved, det er usundt? Jamen jeg tror, at man... For det første så ved man jo, at man har lavet en række kostundersøgelser for at finde ud af, hvem er det egentlig, der spiser fast food. Og der har man fundet ud af, at det primært er unge mænd, det er sinker, og så er det folk med en lavere uddannelse, som der spiser fast food. Og derudover så tror jeg, at fast food, det smager fantastisk. Altså fedt og sukker smager super godt, og det smager mere. Og fast food smager super godt, så det er billigt. Og det er legende let at få fat i det. Man skal ikke vente lige så lang tid, som hvis man sidder på en restaurant og bestiller via menukortet og skal vente. Det her, det går lyneste hurtigt at få sin mad. Man skal ikke dække bord. Der er ikke noget opvask bagefter med bestik og beskidte tallerkener og alt muligt. Og hvis man er nede af det her, hvor man er resten sulten, så er det nemmeste lige at dreje ind og få sådan noget hurtigt fast food. Hvordan kan vi få folk til at stoppe med at spise så meget fast food? Jamen jeg tror, men igen så handler det om, at hvis nu man for eksempel vidste, eller var mere oplyst om, hvor meget energi har jeg egentlig brug for. Energiindtaget for det enkelte menneske. Og hvis man så står over for valget af en burger med pomfritter og en cola til frokost, hvis man så der ser, at der får man så allerede halvdelen af sit energibehov dækket ved bare at spise sin frokost, så kan det godt være, at man bliver lidt mere kritisk. Så jeg tror, hvis man for eksempel har varedeklarationer på alting, så man kan se, hvor meget fedt, hvor lidt fiber der er i, hvor meget sukker der er i, og hvor meget energi, som der er i de enkelte produkter. Det vil bestemt være med til at, tror jeg, at få folk til at tænke sig om en ekstra gang. Synes du, at samfundet gør nok for at sætte sundhed i fokus? Jeg synes, samfundet er blevet meget bedre. Altså, jeg synes, Sundhedsstyrelsen har været gode til at for eksempel revurdere kostpyramiden. Folk ind og se, stemmer den overens med de kostanbefalinger, der er i dag, og det gjorde den ikke, så man har tilpasset den. Man er ude med dyrke motion 30 minutter om dagen, og for jeres vedkommende 60 minutter om dagen.